YouTube og hej RainbowGaming.dk. I dag skal vi snakke om kanalen, og det gør jeg så sammen med Kyle. Sig hej Kyle. Hej. Vi skal snakke om spillet. Hvem er vi? Kommentarerne. Og det er det. Lad os starte med spillet. Vi kommer både til at købe spil, der er gratis, spil, der er gratis, og spil, der koster penge. Men vi skal selvfølgelig nok putte linket ned i beskrivelsen på videoen, på spillet, så at de er meget nemmere at finde. Men vi kommer til at snart spille noget indtil videre. Så spiller vi noget, hvad det hedder, Team Fortress, Minecraft og Garry's Mod. Har du nogle idéer, Kyle? Måske Wilm og Wolves of Magard, har du mere? og Wilm. Ja, Wolves of Magard. Hvem er vi? Unturned. Ja, vi spiller også noget Unturned. Et Zombies World spiller faktisk rimelig fedt. Så lad os komme videre. Hvem er vi? Vi er en gruppe. Faktisk kun 3. Mig, Axel. Jeg har snakker med nu. Mega sej Kyle. Og så mega venlig Lærke. Hun er her så ikke lige nu. Hun har ikke lige tid. Men hun kommer med i nogle af de let's play videoer vi laver. Ja, det var sådan det. Lad os gå videre igen. Som sagt, det bliver meget kort video. Kommentarerne. I må meget gerne kommentere, og vi prøver at besvare så mange spørgsmål vi kan. Og vi vil meget gerne spille med jer. Bare skriv i kommentarerne, at I gerne vil være med, spille et andet spil. Kom med en idé. Det vil vi meget gerne. Ikke også, Kai? Ja. Og det tror jeg på det. Like og subscribe. Inden jeg lige siger det, så har jeg meget dårlig vane med hele tiden at sige. Men det er fordi, det er den allerførste video. Så det er lidt svært at lave en video, uden man skal sidde og sige. Fordi at det er sådan lidt mærkeligt. Eller ikke mærkeligt, men første gang. Så ja, like og subscribe. Vi ses. Rainbow Gaming. Det er os. Hej hej.